Ja, jamen det glæder jeg mig til. Så ses vi på torsdag. Det er fint. Hej hej. Hvem var det nu, det var? Alle mennesker oplever fra tid til anden, at hukommelsen kan svigte. Men hvis man for eksempel ikke kan huske, hvem man lige har talt med, ja, så kan det være et tegn på begyndende demens. Jeg kommer hos et ægtepar, hvor manden har en Alzheimers demens, og hustruen har i en lang periode synes, at det har været rigtig hårdt, fordi manden har været vågen og forvirret i nattetimerne. Børnene de har slået det lidt hen, og det er først, da deres mor bliver syg og indlagt på hospitalet, at det går op for dem, hvor meget hjælp han i virkeligheden har brug for at kunne klare dagligdagen. De fleste personer med demens bliver glemsomme og får hukommelsesbesvær, men også andre mentale færdigheder kan blive ramt. Problemer med begyndende demens kan også påvirke ens evne til at klare sig selv i hverdagen. Og man kan nogle gange se forandringer i personens adfærd. Jeg kommer hos et ægtepar, hvor hustruen kom hjem fra købmanden med varer, som ikke var blevet betalt. Det viste sig, at hun var kommet til at putte nogle af varerne i sin egen taske i stedet for indkøbskurven. Vi gik så sammen ned til købmanden, hvor vi forklarede situationen og snakkede om, hvordan de bedst kunne hjælpe hende næste gang, hun kom i butikken. På den måde så kunne hun fortsat selv gå ud og handle. Demens er en fælles betegnelse for mange forskellige sygdomme i hjernen, hvor nogle hjerneceller langsomt går til grunde. Årsagerne kan være mange, som for eksempel Alzheimers sygdom, blodpropper i hjernen eller alkoholmisbrug. I alt findes der ca. 200 forskellige demenssygdomme. Ja, det bliver 100 kroner. Okay. Nu er der det der sygesikringsbevis, de bruger. Det er derfor, den ikke kan komme til at tage koden. Det er det, jeg altid bruger. Nej, det er godt nok det gode sygesikringsbevis. Det er det, du bruger ved lægen. Vi skal bruge dit dankort. Skal vi prøve at se, om du har dankortet med? Og så kan du ikke betale for varerne. Det er det, jeg bruger. Og jeg skal bare have mine varer. Ja. Nogle gange har personen med tidlig demens manglende overblik eller udviser måske lige frem humørsvingninger og vrede. De putter deres sygesikringsbevis i. Hvis jeg lige må hjælpe dem med at kigge, så skal vi nok se, om vi kan finde deres dankort. Der er mange symptomer på demens, men det er vigtigt, at man får udelukket, at det ikke er en anden sygdom. For eksempel en infektion eller en depression eller en stofskiftesygdom. Det er vigtigt, at vi får den rigtige behandling sat i gang, så man kan få en god livskvalitet. Nogle af de sygdomme, der medfører symptomer på demens, men som ikke er demens, kan nemlig kureres. Udover disse sygdomme kan det også være medicinbivirkninger eller forkert brug af medicin, der giver demenslignende symptomer. Jeg kommer hos et ægtepar, hvor manden har spillet kort i mange år, og hver mandag tog han afsted og spillede sammen med kammeraterne. Lige pludselig havde han ikke lyst til at tage afsted mere, det undrede selvfølgelig hustruen. Og kammeraterne ringede og spurgte om han ikke havde lyst til at tage med, og de kom også forbi for at ville hente ham, men han sagde nej hver gang. Det viste sig bagefter, at han havde en Alzheimers demens, og det var blevet for svært for ham at spille kort. En tidlig diagnose giver de pårørende mulighed for at vide, hvad der egentlig var galt. Men det giver faktisk også det menneske, som får en demenssygdom, en mulighed for at have indflydelse på sin egen fremtid. Goddag, Anna. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Kan jeg få min medicin? Nej, du er kommet i banken. Her kan du hente penge. Åh, det må du undskylde. Det er helt i orden, Anna. Og så er jeg gået forkert. Det er helt okay. Der er flere ting, du selv kan gøre, hvis en i din familie begynder at udvise tegn på demens. Tal med dine nærmeste om dine bekymringer. Kontakt din læge. Kontakt demenskonsulenten i dit område. Kontakt Demenslinjen, som er Alzheimerforeningens anonyme rådgivning, eller kontakt den lokale hjemmepleje. Tønder Kommune har en række demenskoordinatorer, som står klar med støtte og vejledning, så I kan få den rette hjælp på det rette tidspunkt. Få mere at vide på tønder.dk.